Hvad så der? AS Gamer her, og vi skal lave en ny video i dag med noget CS. Og der er en eller anden psykopath med. Vil du præsentere dig selv, eller? Ja, jeg hedder Lina Nielsen, og I kan også gå ind og se min kanal. Jeg har så kun 2 musicals, videoer, ting liggende På YouTube-kanalen? Yes, på YouTube-kanalen. Sindssygt. Husk at gå ind og sub der. Og man kan godt se, hvor jeg ligner lidt hård banan. De kan ikke se dig. Det er en fucking hat, mand. Jeg ligner en hård banan. Det bare. Ved du, hvad du ligner? Og I må undskylde, hvis der lige er noget lort med mikrofonen hos hende lige nu, men det er bare mit internet. Det er virkelig skrald. Ikke også, Nina? Ja. Det, når mit internet er skrald, at jeg er bedst. Oj, au, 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 au. Håber du forstår mig. Nej. Fuck dig, Nina. Tak for lortesang på hjernen. Nej, stop, Nina. Jeg får band. Nina, jeg får band. Stop. Stop. Jamen, hvis du ikke stopper, Nina, så skyder jeg dig. I seriøst. Og siger du bare, at Nina, hun er ikke med, fordi hun er for dårlig. Nej, en ting er, at du ikke har spillet. En anden ting er, at jeg havde ikke sat dig med. Du er for dårlig. Nej! Det gjorde de ikke, det der. Vel, Nina. Det må de ikke. De må ikke slå mig ihjel. Det er faktisk farligt. Det kan man dø af. Altså, hvis nogen spørger, om vi har røget kilo hash, før vi starter videoen, så er kun et halvt. Kan de høre mig virkelig? Ja. Så nu har du allerede den første, der ringer til dig. Perfekt, Nina. Telefonopkald midt i... For helvede! Drenge og piger. Så må vi have en Mountain Dew. Det kan sgu ikke være anderledes. Nina, du er mega god til at synge, men du kommer ikke i en Audi A5 op ad gaden med en gun under køben. Vi kører kun i København, som om vi har købt dem. Ja, vi er mega gode til at køre i vores Volvo, for vi har aldrig bollet med en. Med en dildo, I guess. Hvad? Nina kan godt lide, når man snakker, for så hopper hun på sine pakker. Ikke også, Nina? Du forlader mig ikke, Nina. What the fuck? Hey, what up, dude? What the fuck are you doing at me? What I have to? Yeah, one kill. Only one kill. We are so good at this game. We are so good at this game, guys. Russian Hacker 27, man. AK-47 og ingen... Russian Hacker AK-47 og vi... Nina, for helvede, du kan sgu da ikke bare gå fra vores aftale. Russian Hacker.
Hey mate, fuck you. Oh, fuck you. You are now about to witness the spread of kids knowledge. Okay, shut up. Cancer, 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 cancer. Cancer direkte i blodåren. Det er i hvert fald det du har forstået at lave. Are you from Russian or something like that? Kick him. Hvad? Jamen jeg kunne ikke høre det, for der var en eller anden retardo dude, der bare lige havde... The fuck. Cancer, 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 cancer. Vi laver cancer i din Audi, og det er bare fordi vi kan klare det. Og du kommer i en Audi, og så knaller vi dig i vores Audi. Ikke også, Nina? Og vi synger cancer, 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 cancer. Cancer, ungen er på diskoteket med din mor. Cancer, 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 cancer. You are now about to witness the spread of kids knowledge. Cancer, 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 cancer. Cancer, cancer. Cancer, cancer, cancer. We get cancer off you. We get cancer off you. Men der er en retardo, der så hører en eller anden fucked up sang. Fuck! Inger Lando rammer din klub, ja? Inger Lando rammer din klub. Nina, kommer du ind i savner dig? Nina, du går ikke fra mig. Jamen, det er ikke mig. Skal vi så gå ind i deres samtale? Nå, det... Cancer, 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 cancer. Ikke også, Nina? Vi får cancer af alt. Så længe der bare står et total på det, så er det matematik. Cancer! Åh nej, Nina. Nina, hjælper. Jeg har matematikopgaver fra til på torsdag. Nå. Gider jeg lave dem på cam? Gider jeg lave dem? Nå. Hvis I har lyst til at se mig lave matematikopgaver, så skal den her video bare runde 2 likes. Ikke? Nej, du skal blive her. Okay, hvad hedder du så på YouTube? ASGM 38. Det tror jeg ligesom gav sig selv. Skal vi høre cancer, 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 cancer. Inger Lando rammer din klub. Hello, dude. Hvad er der? Hvad hedder du på YouTube? ASGM 38. AS? Ja, Gamer 38. Og det er ud i et. Små bogstaver. Hele lortet. Nej.
Ja. Ja, nej, bare med det er fuldstændig meget. Der er et billede af mig på baggrunden. Var du aktiv for en uge siden? Ah, det er ikke nu, siden jeg lavede en video sidst. Jeg sender dig et link til den om lidt. Nu? Om lidt. Og hvis du så lige sender et link til din YouTube-kanal, så vil det være perfekt. Så kan jeg lige lægge et link i chat eller description til den. Så kan de gå ind og tjekke den ud down below. Og hvis I begynder at hate på hendes, ligesom I hater på min, ikke? Så har jeg ikke tænkt mig at gøre noget ved det. Ligesom på min egen kanal. Har I ikke tænkt mig at gøre en skid ved det? Gør, hate for satan. Hate, vi elsker hate. Ikke også? Haters. Altså, jeg elsker mine haters lige så højt, som jeg elsker mine rigtige følgere. Så må I tage det, som I vil. Om I hater, eller om I rigtig følger, er pisselig glad. Jeg elsker mine haters, som jeg elsker mine følgere. Og for helvede. Retardo, dude. Hvad så det er en lille Nicole Nielsen her? Nina Nicole Nielsen her. Hvad så der? Nina Nicole Nielsen her. Jeg failede sgu da ikke, det var sgu da rigtigt. Du fejler. Fucking fail. Ja, jeg ved det godt. Pisse godt skudt. Hvad så der? Nina Nicole Nielsen her. Lige her bag din videoskærm. Kan du se det inde i din computerskærm? Der sidder Nina Nicole Nielsen. Altså Nina Nicole Nielsen, du er jo så de der gamle nok, ikke? Altså. Hvad så her? Nina Nicolsen der. Inger Lando rammer din klub. Ud igennem det der vindue. Hvorfor går folk og siger, at der er seriøse kærester? Oh. Hvad? Nå. Jeg havde helt glemt, at jeg sad og optaget. Sorry. Det bliver klippet ud. Cut! Nina Nicole Nielsen drikker sig hegn. Nina Nicole Nielsen elsker. Elsker Mokai. Hov. Jeg slog mig selv ihjel, Nina. Fuck, man. Så stod der.
A og B, jeg skal lige i seng. Jeg vil med på stranden med Nina Nicole Nielsen, ellers så skyder vi en... Inger Lando. Jeg vil aldrig snakke med dig igen, Nina. Nå. Nina, skal du med til min dåb? Hvorfor ikke, mand? Det kunne da være fucking hyggeligt. Folk, de kan ikke lide, hvis man nakker dem på den måde, som jeg lige gjorde. Nå, det var vist det indhold til den her video for i dag, ellers så bliver det jo lidt for langtrukken. Og Nina Nicole Nielsen, hun skal jo også i seng efterhånden. Så hvis I hygger jer derude, så hygger jeg mig herinde. Hvis I forstår. Derude herinde. Nej. Men I må have det pisse fedt. Indtil vi snakkes igen. Skål. Ha' det godt.